Morten, hvor lang tid har du fulgt challengen? 30 dage. Og hvad kom der ud af det? Minus 18,2 kilo. Og var det svært? Nej. Jamen Morten, velkommen til den her snak her. Og jeg må lige starte med at sige, at jeg er virkelig glad for, at du har lyst til at tage den med mig her, fordi jeg tænker, at din historie her kan faktisk være temmelig inspirerende for nogle af dem, der sidder og kigger med. Fordi Det håber jeg. det er jo faktisk ret imponerende, hvad du har gjort i løbet af de her 30 dage, synes jeg. Så Mm. hvis vi lige starter med, ganske kort, at du måske fortæller en lille smule om dig selv, og hvem du er. Ja. Jamen, jeg hedder Morten. Er lige blevet 50 år gammel. Og 50 år gammel, Tillykke så er med det. man, tak skal du have, så er man jo cirka halvvejs, er der nogen, der siger. Det er ja. Og så, er så heldig, at jeg er blevet bedstefar til 2. Ej, hvor Og skønt. så, hvor man kan sige, og jeg har altid været vant til at træne rigtig meget, knokle rigtig meget, løfte rigtig meget, som så desværre er blevet sat på fuldstændig standby, fordi jeg har sprunget en sæg i min højre arm, så det der med at gå og lege stærkmand og løfte en masse, det er ligesom taget en fuldstændig helt skæv drejning. Og så begyndte kiloene ellers bare at trille på. Og jeg har prøvet en forfærdelig masse til, for ligesom at smide nogle kilo, men uden held. Og så stødte jeg lige pludselig på dig, Uffe, og så, som jeg også sagde til dig fra starten af, Uffe, det er ikke nogen hemmelighed, jeg har prøvet, hvad jeg har prøvet, så jeg håber og tror på, at din den virker. Og hvis jeg så frem ikke gør det, jamen så må vi jo finde ud af, hvorfor det ikke. Og ja, efter 30 dage, og har jeg selvfølgelig fuldt vægten, som jeg nu skulle, jamen så hedder den minus 18,2 kilo på 30. Og det Det er jo er helt vanvittigt. Altså, det er det. Det er det virkelig. 18,3 kilo. Jeg må næsten sige, altså så lige komme med en indskydelse af, at det er jo ikke almindeligt at smide 18 kilo i løbet af de 30 dage. Det vil jeg altså lige skynde mig at tilføje, fordi det mest almindelige er faktisk, at det er mellem 8 og 10 kilo. Det er det, der er normalt, kan man sige. Ikke? Så det, at du har smidt så meget, det, altså hvis der havde været en Hall of Fame i TDI-regiet her, jamen så var det jo selvskrevet direkte af den, kan man sige. Ikke? Så det kan jo være, at der skal oprettes sådan en med tiden, men så det er bare lige for at sige, det er også vildt. Det er virkelig vildt. Det er det også, og jeg har heller ikke forventet at tabe så meget på 30 dage, overhovedet ikke Uffe. Altså igen til at starte på, jeg var også en af dem, som tvivlede på, om kan det her nu virke? Og igen gik ind til det, og så sagde jeg, jamen du er nødt til at prøve det af, og være sikker på, om det kan noget, eller det. Og hvis det ikke kan noget, så kan det ikke noget, og så må man sige, jamen tjek, så har jeg også sat nu den. Men det her, det kan virkelig noget. Altså, det kan det. Ja. Og jeg vil sige... Jeg skulle også sige, jeg kan også huske, du indledningsvis, der helt i begyndelsen, så skrev du også til mig, at du havde ikke sådan de helt store forventninger, fordi du havde vitterligt, som du selv sagde det i hvert fald, der havde du prøvet alt. Og det er simpelthen ikke, også ting, der havde virket for andre, og sådan nogle ting, som du kender, men det havde simpelthen ikke virket på dig. Så jeg kan godt huske, at du også var lidt skeptisk overfor, om det her ville komme til at virke for dig. Og jeg kunne jo af god grund ikke love dig noget, men jeg kunne lov at sige, at det ville overraske mig meget, hvis ikke. Fordi jeg synes jo efterhånden, jeg har set så mange gange, at folk er blevet positivt overrasket over det, ikke? Så jeg kan jo ikke, altså... Jeg synes jo, det for det første er det prisværdigt, at du så i det hele taget har givet en chance. Og set her i bagspejlet, hvad tænker du så om det? Altså, hvad har det givet dig at få den her oplevelse, som det jo egentlig er, og gennemføre de her 30 dage? Hvad har det givet dig? Altså jeg vil sige, for mig selv har det jo givet masser af livsglæde. Selvfølgelig har jeg altid været en glad og meget smilende person udadtil, men indvendigt. Nogle gange så er det jo en facade, man har på, og så nogle gange inde bagved, så er man ked af, at man ser ud som men nu, uanset hvor jeg kommer hen, og folk, der kender mig og sådan noget, de er jo, de kan jo slet ikke forstå, hvad der er sket, fordi der er jo nogen, jeg ikke har set nu i 1,5-2 måneder-agtigt, og de kunne jo godt huske, hvordan jeg så ud, når jeg nu var nogle steder. Og så nu her efterfølgende, hvor man siger, ja, det er nu 1,5 måned siden, at jeg gik i gang. At folk, er du okay? Er du syg? Fordi igen, at smide så mange kilo på så få dage, det er jo også... nogen ser det lidt som et tegn på, at du er alvorligt syg.
men hvor jeg siger, det er jeg ikke. Det her, det er rent selvskyld, og for min eget selvværd, og selvfølgelig også for ligesom at sige, jamen, jeg vil gerne se mine børnebørn. Det er faktisk også interessant, du lige nævner det med hastigheden, fordi det er faktisk den ting, jeg hører sådan jævnligt, det her med, jamen, er det ikke usundt at tage for så hurtigt? Og det gør jo også specielt nu, hvor dit resultat er så, altså, så voldsomt, som det er. Så kan jeg jo heller ikke lade være med at tænke på, altså, hvordan har det så været undervejs? Nu nævner du selv, at du kortede ned til at spise en gang om dagen. Altså, hvordan har det været i løbet af 30 dage? Altså, fordi jeg tror, at mange, de vil jo tænke, at man kun at spise en gang om dagen. Altså, det kan man da slet ikke. Altså, er det overhovedet sundt, og hvordan har man det så imens og sådan nogle ting? Jeg har ikke syntes på noget tidspunkt, at det var hårdt, eller jeg skulle kæmpe for det, eller sige, nu skal jeg godt nok. Så selvfølgelig, når vi er nået hen omkring, jeg vil sige, jeg har rykket min spisetid fra at hedde mellem 6 til 7, til at have rykket den frem til faktisk, at vi spiste mellem halv 5, halv 6 agtigt. Fordi jeg kunne godt mærke nogle dage, at så skulle der noget til nu. Fordi at man kan sige, at mit energiniveau, mit humør, mit alting, den der lidt grumpy mand, han kom nogle gange op i mig, fordi man kan sige, at kroppen simpelthen kaldte på, nu er du simpelthen nødt til at give mig noget. Og det der, jeg har lyttet rigtig meget til min krop. Og ja, jeg vil sige, den der kop kaffe med en lille smule fløde i, altså rigtig piskefløde i, omkring middagstid, har faktisk gjort, at jeg ikke har været sådan, at jeg bare tænker, her til middag, der er jeg simpelthen nødt til at spise et eller andet, fordi nu kan jeg ikke mere. Jeg synes ikke på noget tidspunkt, det har været hårdt som sådan, men jeg tror også, det er, fordi jeg har været så opsat på det. Jeg har virkelig tænkt, og da i første omgang, da jeg kunne begynde at se, at vægten gik ned, men også, at man lige pludselig kunne begynde at mærke det på sit tøj, især på en bælte. Det er, jeg vil skyde på, jeg har lige målt mig, fordi julegaveønsker og alt muligt andet skulle lige, og der har lige målt mig, og da jeg har købt bælte sidste gang, og så til nu, der er det 17 cm mindre omkring lige. Og man kan sige, det er jo også en del. Ja, det er det godt nok. Altså, det er jo decideret, altså, det er jo nyt tøj, vi snakker om så. Altså, der kan du jo ikke rigtig bruge det gamle igen. Det er i hvert fald mange nye poloer og nye bukser. Ja, det er også bare, hvad skal jeg sige, det er i en kaliber, hvor det, altså, det er altså ikke, det er ikke bare lige et lille vægttab, det er jo virkelig noget, der har og man fået kan noget, det må man sige, altså bare sige. der er jo også flere, der har sagt til mig, jamen hvis du taber dig så hurtigt, hvad så med din hud, og det bliver sådan meget løst, der hvor du nu har tabt rigtig meget. Og det er det heldigvis ikke. Min hud har kunne følge med, så det er ikke sådan, jeg har fået hængehud, som man nogle gange ser ved de der ekstreme store vægttab over en Ja. De her ting, du så har skulle spise, fordi det er nogle bestemte ting, vi så skal spise for at komme i fedtforbrænding. Så hvordan har du oplevet muligheden for at kunne spise? Altså, nu sagde du spiste et måltid en gang om dagen, og så var aftenmåltid, du så holdt fast i der. Altså, var det til at spise nogle ting, som var det til at leve med andre ord, altså de ting, du kunne spise, sådan nogle ting, altså har det fungeret fint nok, og både for dig måske, men også for familien? Så jeg synes jo selv, jeg har levet som en konge og baron med det her, jeg nu skulle spise. Spidskål, om det var et grønt spidskål eller et rødt spidskål, eller det var de siger det her med rødkål. Soltørrede tomater, varm røget laks, kyllinge, brystkød, steaks, græsk yoghurt med alle mulige forskellige krydderier i, som en slags dressing dertil. Det var sådan et måltid for mig. Så du er ikke som sådan gået sulten i seng hver dag og sådan nogle ting? Eller hvordan? Overhovedet ikke. Slet ikke. Nej, Tværtimod. okay. Der var faktisk nogle dage, når man lige har lavet den der salat, så er jeg faktisk kommet til at tage for meget, og lige pludselig så bare sådan, nej, du kan simpelthen ikke få mere ned. Der er en enkelt ting, jeg godt kunne blive lidt nysgerrig på også, Morten. Det var, nu sagde du selv, at du havde prøvet rigtig, rigtig mange ting tidligere. Mit spørgsmål er faktisk, hvad var det, der gjorde, at du så i det hele taget ligesom kastede dig ud i det her, altså fik dig til måske at tro på, at det her kunne lade sig gøre, og sådan ting, altså, hvad var det, der fik dig til at tage beslutningen? Altså i første omgang, der stødte jeg jo på din velkomstvideo. Ja. Og så hørte jeg jo lidt om den, og ligesom tænkte, okay, der var egentlig mange ting, som jeg egentlig kunne genkende til. Og den, jeg tror, den måske fangede mig allermest, det var den der, du behøver ikke tage i centret for at træne dig selv til døde.
for at tabe dig. Du kan faktisk bare gøre det ved at spise. Og så tænkte jeg, okay, er det faktisk så let, som du siger det til? Og det var faktisk det, der jeg tænkte, okay, hvorfor skal hans metode kunne virke, når jeg nu har prøvet de x antal metoder, jeg nu har prøvet af? Ja. Og så tænkte jeg bare, ja, hvorfor ikke? Lad os prøve det. Og igen, som jeg også sagde til dig uge før, hvis jeg så til frem det her, at det ikke virkede, jamen, så var jeg faktisk på vej til at skulle bestille en tid ved lægen, og så sige, jeg skal have hjælp. Fordi igen, jeg har prøvet diætister, jeg har prøvet coaches, jeg har prøvet en-til-en forhold, jeg har prøvet mange forskellige ting, uden det er sådan, lige til at starte på, jo, så virker det. Men når jeg så nåede 14 dage, 10 dage, 14 dage hen i forløbet, så var det bare som om, så ville min krop bare, altså, stop, det er fint. Så hvis der sidder nogen og kigger med nu her, som selv overvejer, om det her er noget, de skal prøve, hvad vil du så sige til dem? Husk at have jer selv med fra starten. Vær indstillet på det, og ligesom sige, det er noget, du gør for dig, og det skal være dig alene, og det skal ikke være fordi, at konen eller kæresten eller et eller andet siger, du trænger godt nok til det. Det skal være dig selv, der skal være motiveret for det, og være indstillet på det. Og hvis du ikke selv har dig selv med i det, og du bliver presset ud i det, så tror jeg, selvfølgelig skal du vel nok kunne tabe dig, det er ikke nær det, men ikke på samme glade og positiv måde, som det faktisk er, når man selv har sig selv med. Også bare det at vide, at man har dig i ryggen, altså inden for rækkevidde, og ligesom hvis man har noget, der er hårdt, eller noget, man er i tvivl om, eller et eller andet, jamen, så er du god til ligesom at sige, så book en tid, og lad os tage en snak om det. Inden du gik i gang med alt det her, så har du jo noget at høre nogle af de ting, jeg taler om. Jeg taler blandt andet om det her med, at man typisk taber de her 8-10 kilo på 30 dage, ikke? Fordi det er jo det, der ofte sker. Havde du regnet med, at det kunne lade sig gøre? Altså, troede du på det? Til at starte på, nej. Og det tager jeg også til dig første gang, at jeg faktisk skrev til dig, at det skulle undre mig meget, hvis det her det ville virke. Og igen, det er jo, jamen, ja. Så er du Google, og så prøver at skrive slankekur, og så kan du selv læse dig til døde, fordi der er jo, jeg ved ikke, hvor mange former for slankekur, der findes. Til at starte på, der var jeg virkelig skeptisk. Det var jeg. Indtil jeg vil sige, der var gået lidt over en uge, hvor jeg har været på spurten, hvor jeg lige pludselig kunne se, at der begyndte det virkelig at tage fart. Og så tænkte jeg, okay, så det kan alligevel noget, det her. Men så tænkte jeg alligevel, ja, det er fint nok. Det har du prøvet før, det går stærkt i starten, og så når den rammer de der 14 dage, så begynder den at flade ud, den der vægttabskurve. Og igen, jeg tænkte, jamen 8-10 kilo, det kunne være dejligt at smide det, så jeg giver det en chance. Og prøvet, og fortsat. Og jeg vil sige, da vi ramte men dag 16, så var der faktisk hen over, hvad var det, 2 dage, der tabte jeg mig næsten 3 kilo. Men ja, 30 dage senere, 18,2 kilo mindre. Så det er det hele værd. Jeg kan kun opfordre dem, der er tvivler og alt muligt andet. Prøv at høre, kig dig selv i spejlet, og så kig dig dybt langt ind i sjælen, og så sige, vil du det her, ja eller nej? Og hvis du genkender til, at du gerne vil det, så giv det for Guds skyld en chance. Og det kan du. Det kan det. Virkelig. Så. Fedt. Morten, tusind tak for snakken.